Det er jo en silikonemodel af mig selv. Det er jo en en-til-en afstøbning, som så er blevet, altså er blevet lavet i glasfiber, silikone, farvelagt, farvesat. Så er der blevet sat rigtige menneskehår på bagefter. Det er iklædt mit eget tøj. Nu er det jo så ikke mit tøj længere, fordi jeg kan ikke tage det med hjem og tage det på. Men, så det er et selvportræt i sin forstand. Men samtidig så prøver jeg jo også med sådan et værk her at brede det ud, ikke? Og få det til at handle om mere andet end bare mig selv. Så samtidig med det selvportræt, så kan man sige, så kunne det sådan set være hvem som helst, der lå der. Altså, i dag har jeg nok et mere distanceret forhold til figuren, end jeg havde, da jeg så den første gang, da den, om jeg så må sige, lige var blevet færdig. Dengang, der var det en speciel oplevelse at se sig selv i den her udgave, så naturtro, som figuren den er. Det er sådan lidt ligesom en form for teaterprøve på døden, at se sig selv ligge der på den måde. Men samtidig så tænker jeg jo selvfølgelig også nogle af de samme tanker, som jeg havde forud for værkets tilblivelse, som jo handlede meget om hvad kan man sige, min egen angst og frygt på det tidspunkt, og sådan set stadigvæk. Altså, værket blev til sådan relativt kort tid efter 2008, eller ideen til værket blev til sådan relativt kort tid efter 2008 med finanskrise osv., hvor at der var sådan en sitrende frygt i luften, som jeg da også mærkede, altså den der frygten for at blive, kan man sige, blive tabt gennem netværket, det sociale netværk, havne i en situation, hvor man lige pludselig ligger og sover i nogle papkasser under en bro, ikke? Altså, og hvor man på en eller anden måde følte, at jamen, uanset hvor hurtigt man løb, lige meget hvor meget man strak sig eller prøvede at gøre sig umage, så var man hele tiden i den der udsatte position. Og det er jo på mange måder også det, som værket handler om. Ikke? Det er den der frygt for at havne i den situation, som figuren her er havnet i. Og så er der selvfølgelig fået ting til, altså den er jo blevet surreal. Altså, hans hoved kommer ud her, og så er han jo blevet meget lang, og så kommer benene ud derovre, ikke? Altså, så der er jo sådan også et element af sådan noget matadorspil over det, ikke? Altså, der ligger jo en form for social kommentar i værket, ikke? Altså, det der med sådan, altså, okay, altså, det hedder jo slået hjem, altså, som jo også er noget, man kan blive i diverse forskellige spil, ikke? Altså ludo og lignende, ikke? Altså, så kasserne, de har både funktion af selvfølgelig at være en form for hjemløs arkitektur. Men de har også karakter af at være sådan felterne på et spilbræt, ikke? Altså, hvor man ligesom kan komme hjem eller hoppe med sin brik eller sin bil, eller hvad det nu er, man spiller med, fra felt til felt, indtil at man ligesom forhåbentlig har vundet spillet. Ikke? Altså, det kan så ikke lade sig gøre her. Ikke? Altså, der er ligesom bare kroppen, der er blevet strukket ud, blevet forlænget fuldstændig grotesk. Og der i ligger der selvfølgelig også en form for kommentar. Ikke? Men altså, man kan sige, den udformning, den har her, jeg tænkte, da jeg lavede værket faktisk, at jamen, den kunne man godt lave på andre måder. Altså, man kunne også godt lave det som en firkant. I en eller anden sammenhæng, så kunne man godt forestille sig, at man måske lod værket fortsætte ind i naborummet. Så det her, det er sådan set bare en mulig form ud af mange. Men det vigtige selvfølgelig er jo et eller andet sted, at lige meget hvordan man bygger værket, altså ender benene med at komme ud et eller andet sted i nærheden af hovedet. Fordi det ligger ligesom i værkets titel, slået hjem. Det der med, at han starter her, og så på en eller anden måde, så er han ude på en lang rejse med de her, i de her kasser. Kroppen kommer vidt omkring, og så ender den med at komme ud præcis samme sted, hvor den starter. Ikke? Altså, og det er jo selvfølgelig også der, at en del af fortællingen ligger, den der kommentar, jeg talte om før. Ikke? Altså, det er det der med, okay, du kan ligesom sno dig lige så tosset, du vil, ikke? Altså, og prøve at slå knuder på dig selv, om jeg så må sige. Ikke? Altså, men lige meget hvad du gør, så havner du her. Ikke?
Det, som interesserer mig med et værk som det her, det er jo i virkeligheden at omdanne museet til en form for absurd teater, hvor at publikum også bliver aktører. Altså, hvor de lige pludselig bliver bevidste om deres egen tilstedeværelse på museet, deres egen rolle i den her kontekst. Og det synes jeg jo, at sådan nogle hyperrealistiske skulpturer, som den her for eksempel, er gode til. Netop fordi, at man lige skal stå og overveje, hvad er det her et rigtigt menneske, der ligger her? Eller er det en figur? Ikke? Altså, det er jo også noget af det, som man oplever med mange af de andre hyperrealistiske skulpturer, man ser rundt omkring. Altså for eksempel Dwayne Hansen, som har lavet en figur af en narkoman, der ligger og har taget en overdosis hen i et hjørne af et amerikansk museum. Jeg kan ikke lige huske, hvad for et museum det er. Ikke? Altså, hvor man står og tænker, gud, hvad foregår der lige her? Ikke? Altså, lige pludselig bliver man bevidstgjort om museets funktion, om sin egen funktion som museumsgæst, om kunstens funktion. Jeg bliver i hvert fald bedt om at gøre sådan nogle overvejelser, som man ikke gør, hvis man står og kigger på en klassisk modernistisk skulptur, der ligesom kun taler om sig selv som kunst. Ja, så altså, jeg vil sige, et godt eksempel er jo for eksempel de to håndværkere, der står ved, jeg mener, det er en trappestige eller er det et stilas, som tydeligvis kunne være folk, der arbejder på et museum med at hænge billeder op eller installere udstillinger hvor som helst i verden. Ikke? Altså, men hvor lige pludselig, så er de blevet kunstværket, så står de stadigvæk fremme, om jeg så må sige, og får en til at netop at tænke på, jamen okay, er de ikke blevet færdige med at lave udstillingen endnu? Hvorfor står de der to håndværkere der stadigvæk? Ikke? Altså, og lige pludselig bliver man bevidst om museet som en kulisse, som et sted, hvor der er en masse snortræk og en masse teknik, der skal fungere, for at illusionen kunst, kunstudstilling, museum, på en eller anden måde kan fungere. Set med mine øjne er det i hvert fald en af kunstens en af de smukke ting ved kunsten, det er, at den giver os lov til at tænke. Altså, der er så mange andre sammenhænge, hvor at, der bliver satset på, at vi ikke tænker. At vi bare accepterer, at vi bare spiser tingene råt, om jeg så må sige. Jeg synes, den gave, kunsten har at give, er at give folk lov til at tænke selv. Og det synes jeg jo netop, at sådan et værk giver mulighed for. At lige pludselig bliver vi bevidste om, hvem vi er, i hvad for en sammenhæng vi er sat i, hvad konteksten betyder osv. Der bliver lige pludselig sat nogle tankerækker i spil, som vi ikke ligesom bliver konfronteret med på samme måde i andre sammenhænge. Altså, det meste af tiden, så har man lidt indtryk af, så skal vi sådan set helst lade være med at tænke selv. Der er så mange, der gerne vil tænke for os. Altså, alt hvad vi hører, det er jo tændt for fjernsynet, ikke? Så kører det. Altså, der synes jeg jo, at det kunsten kan lige præcis er at konfrontere en med nogle situationer, hvor man bliver tvunget til at tænke selv. Det kunne jo sådan set godt være hvem som helst, der lå der. Så på den måde kan man sige, at det er et selvportræt. Det er måske noget, der er mere betydningsfuldt for mig, end det er for dem, der kommer og ser værket, fordi hvis det, lad os nu sige, det bliver udstillet i udlandet et eller andet sted, så ved de måske ikke engang, hvordan jeg ser ud, så de kan ikke vide, at det her det faktisk er et portræt af mig. De kan bare se, at det er en eller anden mand, der ligger i en serie papkasser. Så på den måde kan man sige, at det der med selvportrættet, det er måske i virkeligheden af to årsager. Den ene er helt pragmatisk og praktisk, jeg er lige ved hånden. Altså, hvis jeg skulle hyre en anden person ind til at blive afstøbt på den her måde, hvilket er en længere proces og ikke altid lige behageligt, så ville det bare gøre det hele meget mere besværligt, end hvis jeg bare selv stiller op til det. Ikke? Altså, det andet er så også, at jeg synes et eller andet sted, jamen det er jo et eller andet sted lavet på baggrund af nogle tanker og nogle følelser, og som jeg talte om tidligere, noget angst, noget frygt, som er selvoplevet. Så på den måde synes jeg også, jamen, på den måde er det vigtigt for mig, at det er mig, der ligger der. At det ikke er en eller anden statist, jeg har hyret ind udefra til at tage rollen, om jeg så må sige. Men at det er mig selv, der spiller rollen, fordi det er baseret på noget selvoplevet.
Men der ligger jo selvfølgelig også en sådan, kan man sige, mere almen frygt for, kan man sige, ikke at være en del af fællesskabet. Altså det at blive kørt ud på et sidespor. Som jeg også et eller andet sted føler er blevet mere udtalt for mit eget vedkommende over de seneste 10 år. Altså den der fornemmelse af, at hvis ikke at du præsterer, hvis ikke at du lever op til nogle forventninger, som vi, samfundet, de andre har til dig, så bliver du kørt i garagen. Og den er måske mere almen, det kan man sige. Den er mere abstrakt, den frygt, end den der sådan helt konkrete med, at står der ikke flere penge tilbage på bankkontoen, kan jeg ikke betale mine regninger. Ikke? Altså, det er sådan en meget mere eksistentiel frygt, som også ligger i et værk som det her. Det der med, altså, bliver jeg meldt ud af det sociale? Er jeg ikke med i klubben mere? Har jeg ikke gjort det godt nok? Og jeg tror et eller andet sted, jamen, den frygt ligger selvfølgelig ved roden af enhver form for menneskelig eksistens, menneskelig tilværelse, som jo er socialt betinget. Ikke? Altså, men jeg tror også, det bliver mere og mere udtalt. Altså, der bliver jo talt meget om det der med, jamen, at skellet mellem rig og fattig bliver større og større. Ikke? Altså, jeg kan huske tilbage i 1970'erne, da jeg voksede op, ikke? Jamen der var det jo meget sådan populært, hvis det var, at der var et eller andet galt, så sagde man, det er også samfundets skyld. I dag har man det sådan lidt fornemmelsen af, at det nærmeste lige omvendt, ikke? Altså at hvis der er et eller andet galt, ligesom, så er det ens egen skyld, ikke? Altså så har jeg gjort noget forkert, ikke? Altså så er det, fordi jeg skal lave om på et eller andet, ikke? Altså, og jeg synes hverken den ene model eller den anden model holder, men et eller andet sted midt imellem vil måske være en meget sådan, kan man sige, fin balance at prøve at holde. Ikke? Altså, men det er ligesom om, at i dag der har man sådan lidt fornemmelsen af, okay, jamen, hvis du havner i den her situation, så er det en straf, fordi der er et eller andet, du har gjort galt. Et eller andet, der er i vej med dig. Altså, man kan sige, den angst som kunstner, altså, den ligger der jo, om jeg så må sige, hver gang du laver en udstilling, hver gang du laver et værk og viser det offentligt, har jeg gjort det godt nok? Altså, er der et eller andet, jeg har overset? Kunne jeg have gjort det bedre? Ikke? Altså, det er jo i virkeligheden utroligt prætentiøst at lave ting, og så insistere på at udstille dem, og at andre skal komme og se på dem. Altså, Det er jo i virkeligheden sådan et udtryk for en eller anden form for megalomani, at man gør sådan noget. Ikke? Altså, at man synes, at det, jeg har tegnet, eller den figur, jeg har lavet, er så meget mere interessant, end den, som alle mulige andre kunne finde på at lave. Ikke? Altså, så man insisterer på at sende indbydelser ud og få folk ned og se, hvad man har gjort. Ikke? Altså, og med den megalomani følger jo samtidig også en utrolig frygt for, at man så ikke har gjort det godt nok, at det faktisk ikke er interessant, det man har lavet. Altså, man eksponerer jo sig selv på godt og ondt som billedkunstner, ikke, når man laver udstillinger. Ikke? Altså, det gør alle kunstnere. Det gør en musiker, der går op og spiller violin på en scene også. Det gør skuespillere, som går op på en scene og spiller Strindberg. Det gør de også. Ikke? Altså, men altså, man kan sige, som billedkunstner, så gør man det så per stedfortræder. Man har så de der værker der, som man installerer i et galleri eller på et museum. Ikke? Altså, men alligevel så er det jo en utrolig sensitiv situation at sætte sig selv i, hvor man et eller andet sted hele tiden går rundt med den der lille frygt, er det nu godt nok? Nu har jeg jo så prøvet det nogle gange efterhånden, ikke? Altså, det vil sige, så jeg er blevet mere vant til det, og frygten er ikke så udtalt mere. Men jeg kan da huske i starten, da jeg skulle lave mine første udstillinger, ikke? Jamen, altså, til ferniseringerne, der gik jeg da ud på toilettet en gang imellem, bare låste mig inden, fordi jeg er simpelthen bare så pisse bange for, hvad folk gik rundt og tænkte om det, jeg havde lavet. Ikke? Altså, så den frygt ligger der også, og den er der selvfølgelig også. Den ligger også begravet i sådan et værk som det her. Ikke? Altså, den ligger også et eller andet sted nede i det her værk. Ikke? Altså, så man kan sige, et værk som det her, det er jo, altså, eller jeg synes, hvilket som helst interessant kunstværk er jo ikke entydigt. Det er jo ikke, fordi der kun ligger et budskab eller et lag af mening i det. Der ligger mange lag, og man kan sige, nu er vi helt nede i, kan man sige, det er et af de underste lag, ikke? Altså, nemlig den der sådan eksistentielle frygt, som også er forbundet med kunstnerrollen. Ikke? Altså, jeg har jo
altid synes, at det der med etablering af mening, altså etablering af en eller anden form for meningsfuld ramme omkring eksistens, omkring liv, menneskeliv, at det er interessant, men også udfordrende. Og det er jo en situation, man som billedkunstner i hvert fald ikke har mulighed for at omgå. Altså man kan sige, hvis jeg lavede alt muligt andet, altså som jeg fik løn for, et eller andet lønarbejde, ikke? Altså, så kunne man måske godt forestille sig, at man kunne gå igennem hele sit liv, uden nogensinde at stille nogle af de der tunge spørgsmål, som hvem er jeg, hvorfor er jeg, hvad er meningen med, at jeg er her overhovedet? Ikke? Altså, men når man arbejder med at skabe betydning, og det mener jeg jo et eller andet sted, at kunstnere gør, så kommer man ikke uden om at stille de der spørgsmål. Og når man begynder at stille de der spørgsmål, så er det netop, at man havner i en situation, hvor at man lige pludselig bliver bevidst om, at det er lidt ligesom om, man står på en scene, og der sidder en masse mennesker og kigger forventningsfuldt på en, og venter på, at man siger noget interessant. Ikke? Altså, men hvis man lige pludselig er kommet i tvivl om, hvad betydningen eller meningen er med, at man overhovedet står på den scene, hvordan skal man så nogensinde nå til det punkt, hvor man siger noget interessant til andre? Og det synes jeg jo et eller andet sted, det er noget, som ligger i min måde, altså stort set alt, hvad jeg har arbejdet med, siden jeg begyndte at lave kunst, siden jeg blev færdig på Kunstakademiet i København i sin tid, så har det ligesom været det spørgsmål, der har ligget sådan ved roden af stort set alle de værker, jeg har lavet. Det er det der spørgsmål, jamen, her står jeg så, ikke? Altså, har jeg overhovedet egentlig noget interessant at fortælle andre? Og det er jo også, apropos det der med frygten, det er jo også den der frygt, som ligger i et værk som det her. Det der frygten for, at jamen, måske er det i virkeligheden ikke rigtig noget. Har jeg ikke noget at komme med? Altså. Nå, men altså det her, kan man jo sige, er jo et billede på fiasko. Altså, det her, det er jo et billede på noget, som er gået galt. Og mange af mine andre arbejder, meget af det, jeg har lavet i øvrigt i andre medier også, handler jo også om ting, der går galt. Altså hvor en person eller en figur prøver at nå frem til et punkt, hvor der bliver etableret en eller anden form for mening, men aldrig når derhen. Altså jeg kommer tit til, når jeg sådan sidder og arbejder med mine egne ting, til at tænke på Camus' Sisyfos-myten, som jo handler om den her græske mytologiske figur, som er blevet straffet af guderne med, at han skal altså prøve at skubbe en kæmpe stor klippeblok op på toppen af bjerg. Og hver gang at han når op på toppen af bjerget, så triller den der klippeblok ned på den anden side, og så kan han starte forfra igen. Og det synes jeg et eller andet sted, jamen det tema er også et tema, jeg arbejder med i rigtig mange af de ting, jeg har lavet. Både tidligere og i dag. Så hvis jeg skulle stå på en scene og tale på vegne af mine værker, så ville det nok være noget i den dur, jeg vil prøve at formulere.